Jeg hedder Rasmus, jeg går på friskolen, og jeg har lavet en læremaske. Det er så, det kan ligge og kåde. Sådan noget, det kan ligge og kåde. Så hvordan? 100 mil. Hvad vil jeg kunne høre? Det, jeg godt vil til at starte med, det er lige at bede om at dele jer selv op.